Jeg vil nu vise, hvordan man overfører data fra DLBR Svine-IT til Ø90 budget. Overførsel af data består i 2 trin. Trin 1, hvor man overfører data fra det konkrete fagprogram til postkassen i Ø90. I det her tilfælde er det Svine-IT, vi skal overføre data fra, så det foregår inden fra selve programmet Svine-IT, hvor man sender data til Ø90 postkassen. I forbindelse dermed skal man sørge for, at man overfører til den rigtige ejendom, altså det rigtige ejendomsnummer i Ø90, så budgettet havner det rigtige sted. Man skal også sørge for, at man har Internet Explorer som standardbrowser, når man laver den overførsel. Ellers kommer dataene ikke afsted. Trin 2 foregår inden fra Ø90 budget, hvor man går ind i budgetprogrammet, og derfra henter man data fra postkassen ind i det budget, man ønsker at arbejde med. Jeg vil starte med at vise trin 1. Jeg har i Svine-IT et produktionsbudget, og jeg vil gerne overføre budgettet for 2012. Der ligger en masse på den her ejendom, men det er altså budgettet for 2012, jeg vil overføre. Jeg går op i menuen Funktioner og vælger Overføre til Ø90 budget. Så kommer der en dialog, og den øverste halvdel, den skal være udfyldt, som man ser her, men hvor ejendomsnummer selvfølgelig skal være din eget ejendomsnummer. Jeg har ejendomsnummer 2500 i Ø90, så derfor er det selvfølgelig den ejendom, jeg gerne vil have sendt budgettet til. Så er det også, navnet her er sådan set ligegyldigt, men det der er vigtigt, ud over kredsnummer 928 og dit eget ejendomsnummer, det er, at CVR-nummeret ser ud som her, altså 7 nitaller og et 3-tal. Og det er faktisk bedst, at man går ud i hovedmenuen og retter det i stamoplysninger til det her CVR-nummer. Og regnskabsårets start skal være i januar. De 2 felter her skal være toppen, og det her skal også se ud, som det gør her. Når det er udfyldt korrekt, så er vi sikre på, at budgettet havner det rigtige sted. Så skal vi til at vælge det eller de budgetter, som skal overføres. Og som I kan se, så er det jo en masse hernede, fordi jeg havde 5 år. Så det gælder lige om at finde det rigtige, og det kan godt være lidt svært lige at overskue, men der kan vi se, der er bare en med Sohold for 2012. Den sætter vi flueben ved. Så er der en for 2012. Dernede, der hedder slagtesvin. Og var der ikke en til? Den var der, det var smågrise for 2012. Nu har jeg markeret de 3 produktionsgrene, jeg vil have overført. Som I kan se, så er der et nummer, et produktionsgrenskode, og det fortæller programmet, hvilken produktionsgren i Ø90 Sohold skal over til. I DLBR Svin, der har produktionsgrenen Sohold ikke nummer 7000, så derfor er man nødt til at skrive nummer 7000 for at sikre, at den over i Ø90 kommer ind under det, der hedder 7000. Og hvis jeg lige skal vise det i Ø90, den har vi der. Jeg står ude i produktionsbudgettet, og jeg tager vis alle. Det er her, hvor man kan vælge standardkalkyler og sætte ind, og der kan man se, at søer, hvis man åbner op ved svin, den hedder 7000, smågrise er 7100, og slagsvin hedder 7200. Og vi vil jo gerne have dem ind på de der tre pladser, så derfor er det de numre, der skal stå ud for dem. Første gang man overfører data fra programmet, der er de her felter tomme, men når man først en gang har udfyldt dem, og så man skal genoverføre, så står de der. Det er derfor mine, de var der i forvejen. Men altså, den ser rigtig ud. Nummer 7000, nummer 7100 ved smågris, og nummer 7200 ved slagtesvin. Så trykker vi på udfør, og så kan det godt tage faktisk temmelig lang tid. Som jeg nævnte tidligere, så er det vigtigt, at man har Internet Explorer som standardbrowser, når man laver det her, ellers virker det ikke. Hvis ikke man har den som standard, så er det ret nemt at ændre. Man åbner bare sin Internet Explorer, så kommer der for det meste et spørgsmål ned i bunden, hvor den spørger, om man vil have den som standard browser. Så er det bare at trykke ja, og så lukker man browseren ned igen. Men som sagt, så kan det tage rimelig lang tid i den proces. Det som den er i gang med nu, det er, at den er ved at klargøre data til overførsel. Og
skal konverteres en del og ændres en del i det. Derfor tager det lang tid. Første gang man gør det her, så skal den også installere et lille program på computeren. Så der kommer nok et ekstra spørgsmål om man vil installere det. Men når man først er i gang, så kommer den ikke hver gang. Og vi venter fortsat. Det der sker nu, det er, at for at kunne overføre data, så skal den bruge dit Landmand.dk login. Og det er samme login som den første login, man bruger, når man åbner Ø90. Normalt så bruger man 2 forskellige logins. Først sin Landmand.dk login. Så nu logger jeg ind med min brugernavn og min kode. Så får man en besked om, at nu er den klar til dataoverførsel. Det vil sige, at den har gjort alle data klar, og den er logget ind på Landmand.dk. Og så mangler vi bare at trykke overfør budgetdata. Det gør jeg så. Og nu står der, at overførslen til Ø90 er afsluttet. Og der er også sådan en besked her med, hvor der står lidt om hændelsesforløbet. Den lukker man bare. Det var trin 1. Nu har vi overført data fra svinene til, vi har sendt dem afsted til postkassen, og nu skulle de så gerne ligge i postkassen. Nu går vi så over til trin 2, og den går ud på, at vi går ind i Ø90 budget, og så henter vi de data, vi lige har lagt ind i postkassen, ind i det aktuelle budget. Jeg går over i Ø90, og jeg står i produktionsfanen, og jeg har selvfølgelig valgt det alternativ, som jeg gerne vil arbejde med. Nu var det budget for 2012, jeg vil indlæse, derfor er det vigtigt, at jeg stiller mig i kolonnen med 2012. Ofte gør man den fejl, at man for eksempel står i 2013, når man vælger at indlæse data, og så kan man ikke se nogen data, fordi der ligger kun data for 2012 i postkassen. Når jeg har markeret her, jeg behøver ikke stå i svin, jeg skal bare stå i kolonnen et tilfældigt sted. Så går jeg op i funktioner, indlæs fagkalkyle. Og her kan man se, der ligger nogle svinedata. Og ude i højre side kan man se, at det er overført 23.5. kl. 13.31. Det passer godt. Det er et minut siden. Og når man har markeret den, der kan jeg lægge flere linjer hernede med flere data, hvis man tidligere har lavet andre overførsler. Så bliver de liggende herinde, indtil man sletter dem. Men når man markerer den her, så kan man nede i bunden se, hvad der ligger. Der ligger 3 produktionsgrene, 637 søer og 15.000 smågris og knap 14.000 slagtesvin for perioden 2012. Det ser rigtigt ud. Så der sætter vi flueben. Jeg skal trykke 2 gange for at få flueben i vælg, og så overføre. Så får vi at vide, at de valgte kalkyler er overført. Og jeg lukker. Og nu kan vi se, at der ligger nogle data ved svin. Der ligger et produktionsbudget. Hvis jeg lukker op her, så er der 637 søer, 15.000 smågris og knap 14.000 slagtesvin. Nu kan vi, hvis vi dobbeltklikker på dækningsbidraget her, så kan vi åbne kalkylen. Og ligesom de standardkalkyler, man har brugt, vi har lært at bruge tidligere, så kan man også ændre i forudsætningerne her. Og det kan være en god nødløsning, hvis man er lidt tidspresset, og man har opdaget en fejl, så kan man gå herind og rette det. Men ellers så er det jo bedst at gå helt tilbage i svineprogrammet og rette de ting, man skal have rettet, og så genoverføre.
Når man første gang skal overføre data til svin, især trin 1 herover, så opstår der problemer i, jeg vil næsten sige 2 ud af 3 tilfælde, første gang man gør det som ny bruger på en ny PC. Så derfor bliver det nødvendigt at få hjælp fra læreren den første gang, indtil det lige er op at køre, og det er også vigtigt at hjælpe hinanden. Der er rigtig mange problemer, der kan gå galt, så det gælder om at få noget hjælp den første gang, indtil det virker. Når først man har erfaring i det, så kører det rimelig problemfrit.